ejer Ludo Bagman, der rapporterer fra det bulgarske Quidditch nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem det nordiske hold og Bulgarien. Min medkommentator under dagens kamp vil være Arnold, Vogler. Dagens kamp bliver sendt til jer fra det gotiske bravur på det bulgarske nationalstadion. Dommeren i dag er Dietrich, Frenzen. Så flyver vi! Lars Andersen, Peter Hansen, Thor Gustafsson. Hans hånd er blevet kastet, og Bulgarien nægter at samle den op. Hvad siger du, Ludo, da jeg har ikke gjort for højst der Karius? Det må have været. Undskyld, Arnold. Det var en spektakulær takling fra den nordiske angriber. Aflever. En ufattelig præstation af den mest homogene hold, vi nogensinde har set. Det er ikke sandt. Smider den. Hansen. Gustafsson smækker den ind. Januar. Og tænker Hansen ud af spillet.
Frenzen, some Nordic. Up, lang, Aulivering, in Erbanen. Olaf Andersen, Bell in Kurt, Aulivering. Andre Horner, Ede. Up, Snapper, Tromlern. Bell, Aulivering. Alexei Lewski, lang, Aulivering, in Erbanen. Tino Hansen, in Ede, Aulivering. Upsnapper, Trommler! Angriper, ud af spillet! Olaf Andersen, Peter Hansen, afleverer! Prøver! Søgerne er på farven, og det er det gyldne lyd! Jeg forventer en vis grad af fornøjelse. Stor fornøjelse, jeg erklærer, at dette års verdensmestre i Quidditch er det nordiske hold. Godt klaret. Nu kan du besøge Queerditch Marsh, i stedet for Quidditch opstod, og spille en enkelt kamp der.